Hej, jeg hedder Morten Wium. I den her video her, der vil jeg vise, hvordan man opretter en virksomhedsside på LinkedIn. Det kræver sådan set ikke så meget, men det er en god idé, hvis man lige har forberedt sig en lille smule, inden man giver sig i kast med det, fordi der kan være nogle ting, der kommer op undervejs, som er rart at være forberedt på. For det første kan man se her, at jeg har lavet en lille mappe her, hvor jeg har to filer til at ligge i. Der ligger en virksomhedsbeskrivelse her, en tekstfil. Og så ligger der et logo. Og det er meget rart at have på plads, inden man går i gang. Specielt virksomhedsbeskrivelsen er et krav for at få lov til at oprette virksomhedssiden. Sådan skal man have skrevet på forhånd. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at jeg skal sikre mig, at min personlige profil på LinkedIn, den er veludfyldt. Det vil sige, at vi skal være op på nogle af de minimum intermediate niveau i forhold til profiludfyldelse. Og så skal du have den virksomhed, som du gerne vil oprette, den skal være listet under erfaring på din altså under nuværende som nuværende stilling på din profil. Det er simpelthen for at LinkedIn ved, at den virksomhed, du vil til at oprette nu, det faktisk er et sted, du arbejder. Så det skal være på plads først. Det næste, det er så, at du skal have en virksomheds e-mail. Det vil sige, at du skal have en e-mailadresse, som er din, og som hedder snabelag@virksomhedsnavn.dk for eksempel. Altså hvor virksomhedens navn indgår i selve domænet. Og hvis du ikke allerede har den knyttet til din LinkedIn, så vil jeg lige hurtigt vise, hvordan man gør det. Nu er jeg herinde i indstillinger på min LinkedIn. Det vil sige, at jeg har holdt musen heroppe over mit billede, og så har jeg klikket på privatliv og indstillinger. Når jeg gør det, så kommer jeg herind. Der har vi heroppe, hvor der står primær e-mail. Der kan jeg redigere og tilføje nye mailadresser. Og der har du måske allerede en rigtig tilføjet. Nu vil jeg lige vise, hvordan man gør. Jeg har en mail, jeg har oprettet til det her formål her, som hedder morten@fiktivia.dk. Den tilføjer jeg simpelthen, og det der så sker, det er, at nu er der sendt en bekræftelsesmail til min mailbox, for at LinkedIn kan sikre sig, at det rent faktisk er mig, der har den her mailadresse. Så jeg hopper over i min mailbox og prøver at opdatere der en gang. Og ganske rigtigt, så popper der en mail ind her, hvor at der altså er et bekræftelseslink i. Så den klikker jeg på. Og så står der altså, at nu har jeg bekræftet. Godt. Det næste skridt, det er så, at vi går videre. Nu skal vi så have oprettet virksomhedssiden. Der går vi op under interesser og virksomheder. Så kigger vi ud i højre kolonne herude. Der står der opret virksomhedsside. Klikker vi på den gule knap, der hedder opret. Og så går vi sådan set i gang. Virksomhedens navn. Lad os kalde det Fiktivia Consulting. Mailadressen, det var bare den samme, som jeg skrev før. Og jeg bekræfter, at det er mig, der er repræsentant for den her virksomhed her. Så er virksomhedssiden faktisk godt i gang med at blive oprettet allerede. Nu er jeg simpelthen inde i selve kontrolpanelet, hvad skal vi kalde indstillingerne bag virksomhedssiden. Og som I kan se, så er virksomhedens navn allerede udfyldt. Det jeg får brug for nu, det er den virksomhedsbeskrivelse, som jeg havde gang i før. Så den hopper jeg ind og henter. Den har jeg skrevet ind her. Den kopierer jeg og sætter ind herover. Så har jeg virksomhedens navn og virksomhedens beskrivelse. Der står heroppe nu, at virksomhedens navn og beskrivelse er optimeret til dansk. Det kan også være, at der står engelsk her. Hvis du er en dansk virksomhed og kun vil have din profil til og din virksomhedsprofil, din virksomhedsside til at fremstå på dansk, så skal du så er det faktisk nemmest, hvis du hvis du har dit sprog indstillet på dansk. Ellers vil jeg det hele taget anbefale, at man opretter på begge sprog. Så nu har den her oprettet til dansk, men når jeg har trykket udgive her bagefter, så kan jeg gå ind også og sige, nu skal jeg også lige have optimeret den her til engelsk, og så kan jeg hernede vælge, om det skal være den danske eller den engelske, der ligesom er standard, når nye folk kommer ind og besøger min virksomhedsside. Godt, så navn og beskrivelse er på plads.
Så kigger vi herude. Jeg skal have valgt, hvad for en type selskab det her det er. Lad os bare sige, at det her det er et privat selskab. Vi er en bunke ansatte. Vi har en hjemmeside, der hedder fiktivia.dk. Vi laver ledelsesrådgivning. Vi er i drift. Vi er grundlagt i 2014. Hernede kan jeg tilføje flere administratorer, hvis jeg er connectet til andre, som skal have adgang til at kunne redigere virksomhedssiden på vegne af virksomheden. Og så kommer vi hernede af, hvor jeg har mulighed for at sætte billedet på et sådan stort coverfoto, som strækker sig over hele siden. Den kan man også tage senere. Logo kan man sådan set også tage senere. Man kan også få det lagt ind nu. Nu har jeg allerede lige forberedt her. Så jeg hopper lige hurtigt ind og snupper det her logo. Sådan. Jeg kan sætte nogle virksomhedens specialer, kan jeg liste hernede. Og hvis virksomheden også driver nogle grupper, så kan jeg også liste dem her på virksomhedssiden. Men nu har jeg faktisk udfyldt det, som der skal til, for at det fungerer. Så nu kan jeg godt gå op og trykke udgive. Og vupti, så er der faktisk en fuld fungerende, offentlig tilgængelig virksomhedsside på LinkedIn nu, Fiktivia Consulting, der er kommet et logo på. Folk kan gå ind og følge her. Og så kommer LinkedIn selvfølgelig med nogle gode råd og idéer til, hvordan jeg kan optimere det her. Jeg kan sætte et billede ind, og jeg kan begynde at skrive statusopdateringer og alt muligt andet. Jeg kan sætte produkter op herinde. Men den her video her, den har egentlig til formål at bare lige vise, hvordan man sætter den op. Så må du kigge på det andet senere. Hvis du på et eller andet tidspunkt gerne vil ind og rode i tingene igen, så kan du altid heroppe trykke redigere. Og så kommer du ind på den samme side, som du var på før, så her kan jeg altså gå ind og rette på tingene, hvis der er et eller andet, jeg gerne vil have skrevet om, eller hvis jeg også gerne lige vil have skrevet den der beskrivelse på engelsk. Så sådan ser det ud. Nu har du oprettet en virksomhedsprofil på LinkedIn. Tillykke med det, og vi ses snart igen. Hej.